syd for den dansk-tyske grænse i Flensborg, der vises flere gange om året danske kunstudstillinger af høj karat. Og det er ofte med danske kunstnere, der har deltaget i censurerede udstillinger, men det kan også være unge kunstnere, der er på vej fremad. Og udstillingerne de vises i lyse og luftige lokaler, som man kan se her på Dansk Centralbibliotek. Og det er udstillingsfaciliteter, som de danske kunstnere de virkelig har lov at os for, når de kommer her. Hans Jessen, du er formand for Sydslesvigs Danske Kunstforening, og du er så også med til at tilrettelægge de udstillinger, der vises her på på Dansk Centralbibliotek i Flensborg. Hvordan vælger I egentlig kunsten ud? Så vi, vil gerne vise kvaliteten i kunsten. Vi er nødt til at lægge en linje, der siger, at det er kvalitet. Sådan har vi sagt det. vores formål er jo egentlig at vise dansk kunst. Og også nordisk kunst, har vi så sagt. Øh, og, og, allerede det, at vi jo så, siger, så er det jo også folk i Sydslesvig, som jo synes, at øh, vi måske overser nogle af de lokale kunstnere. Ja. Det har vi så ikke gjort i de sidste mange år, synes jeg, fordi vi har været rigtig gode til at, at vise sydslesvigske kunstnere. Ja. Noget af det, jeg hører fra kunstnerne, når de er hernede, det er altid, at de rukser de her udstillingslokaler, lys- og luftige lokaler, som vi står i her nu. Øh. Når I skal lokke kunstnere til Flensborg, er det så øh, en provins, I lokker dem til, eller kan I fortælle dem, at I kommer lige smut til udlandet her? Og det er jo rigtig gode udstillingslokaler. Og vi har jo de to store sale her, og vi har så sågar blå sal ved siden af, hvor vi også kan udstille. Ja. Så vi har masser af kvadratmeter at gøre ja. godt med. Vi har alle de udstyr. Og, og, og selv de lokale, vores medborgere, tyske medborgere, siger jo, at dette er det bedste udstillingssted i Flensborg. Ja. Og det er vi jo meget glade for. Yeah. Og det gør selvfølgelig også, at kunstnerne taler jo også sammen. Yeah. Så det betyder selvfølgelig, at når man, når man har været her, så snakker man med sine medkunstnere og siger, at det er fantastisk. Yeah. Så, så det er jo et plus for os, når vi skal have danske kunstnere hernede. Det ene det er jo, at vi har de her udsendingslokaler. det andet det er, at vi er, at vi er i Tyskland. Ja, fordi så kan man på sit CV skrive når her udstillingen ja. udstillet ja. Nu er det lidt, skal vi prøve at gå her ind for at se lidt ja. hvad I har af, Bestemt. af faciliteter. Nu ja. er det jo lidt rodet her lige for tiden, fordi uh, I er i ved at hænge op til den her udstilling ja. lige nu. det er rigtigt, det er det vi gør. Hvad, hvad det, med det? publikum? Er det er det altså det er selvfølgelig primært et, et, et publikum fra Sydsles, vi appellerer til. Det må jeg sikkert ligge, men, men kommer der også mange danskere hernede nord? Altså det, det er jo så at grænsen skiller faktisk. Fordi øh, vi kan jo se, at vi har for eksempel Grænselandsudstillingen hvert andet år, og den vises jo om år, og der er stort set ikke nogen herfra, der kører over grænsen og ser den. Og modsat, så får vi den her ned, og så kommer der en masse folk. Så, så, også fra Danmark, eller også? Ja, altså det, nu, nu ved vi jo ikke. Vi, vi fører jo ikke en statistik over, hvem der hvor kommer de kom og spørger fra. heller ikke folk, hvor de kommer fra. Men, men øh, altså jeg vil sige, at de fleste besøgende er jo er jo folk her fra området, altså Sydslesvig, og det er jo både tysk og dansk. Ja. Okay? Og så har vi jo selvfølgelig en, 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 nogen fra Danmark, der kommer også, og, og turister og ting og sager. Okay? Men, ja. men vores fornemmelse er, at grænsen skiller på en eller anden måde. Så men altså det snit, I har lagt, så skulle man, øh, så skulle man næsten forvente, at I også kunne trække et, et, et stort publikum fra, altså lad os prøve at gå over her til Bjørn Wienblad, det, ja. er, jo, det ja. er jo virkelig øh, en, som, ja, Næsten alle ja, danske også, i, også i, i Tyskland, ja. Fordi han har jo arbejdet for, for Rosenthal, ikke? Ja. så altså, han var jo virkelig en af dem, der... Ja. Ja. Men, men altså, det, der, det er jo virkelig noget, der burde kunne appellere til dansk publikum ja. også. Hvad, hvad gør I for eksempel for at trække et, et publikum fra, fra Sønderjylland, fra det sydlige Jylland? Vi, noget? vi sætter jo plakater op ja. rundt, omkring, og rundt omkring, og vi, også. Og vi for reklamerer i de lokale aviser. Ja. Øh, og så vi sætter jo også i bagbladet og de der ting. Ikke? Så ja. altså, folk ved, at der er udstillinger, ja. men altså om de øh, så kommer... No, som sagt, jeg har jo ikke, vi, har, vi kan jo ikke se på folk, hvor de kommer fra. Nej. Men vi kan jo fornemme det, om ja. det nu er dansk. Det ja. vi jo er også meget glade for, det er at der er jo mange der er tyske og vores tyske medborgere, der kommer til vores åbninger. Og det er jo rigtig fint. Og der kan I jo selvfølgelig høre, hvor de kommer der fra. Der kan vi høre, hvor de kommer fra. De altså, beklager ja. sig lidt over, at vi måske snakker for meget dansk. Okay. <laughs> så er man på indkøbstur i Flensborg, har man taget turen op ad Gårdgaden og ender her i Norderstrasse, eller Nørgade, som det hedder på dansk, der kunne man jo tage ind og kigge på en kunstudstilling. Og da det er en salgsudstilling, jamen, så kunne man måske købe et maleri og stikke ned i indkøbskurven til alt det slik og øl og vin, man måske alligevel har været i Flensborg for.